Hej selv. Velkommen til den her Resident Evil Wild, også kendt som Resident Evil 8. Det er vel episode 9 denne gang, og i hvert fald klokken er nu 11:27 den 2. november, og det er selvfølgelig en torsdag. Så ja, lad os starte på kamp. Der har været nogle lydproblemer her for tiden, og det er jeg rigtig ked af, men nu brugte de gamle virke, så lad os håbe det. Og derfor sige, jeg ved ikke hvad kan man sige? Jeg ved ikke helt hvordan det lyder. Jeg mener, jeg ved ikke om man kan høre min stemme for lyden i baggrunden. Men hvis man ikke kan det, så må jeg prøve næste gang at skrue den ned på 35 eller 30, fordi min lyd er lige nu på 40. Og der er alt for lav her, så må man lige skrue den ned på 45 næste gang, fordi det var sådan, jeg tror, vi har gået det før. Men bare man kan høre noget lyd, det er det vel vigtigst, i stedet for ingen lyd. Jeg synes, den der boss, der vi så sidste gang, det var rimelig fed. Der har vi Madames jumpscare. Naturally. Men jeg har så mange penge. Det er ligesom synd af, og det træner shopperen. Den kommer jeg nok til at beholde. Jeg ved. Jeg tror, det er at sætte plads i den der. Ja, det er sjovt. Så. Well, og vi ses. Hej. Worry not. You can buy it back if you like. Oh. To hunger. 50. To be alive. This simple modification can be done in just a moment. Ja, tak. Jeg tænker, vi skal videre. Og derfor at sige, kun til sidst gang så der fyren, der han var der, jeg kunne, eller det var den monster, jeg kunne bedst kunne lide, jeg synes, den der virkede søs. Fordi han sagde, no, please don't take it. Eller, hvad så med hver tage den. Det kunne jeg godt lide, jeg synes, han var ret sød. Det er sådan en kæmpe stor monster jo, så... Og det ved han jo ikke selv. Jeg mener, jeg kunne se på, at han sagde også, at han kunne selv kunne styre det, og jeg skulle skynde mig væk fra ham. Chicken nuggets is you. Hvad kan man sige? Med nam. Nå, der er fordi, der er masser af blod, dyrevold og... zombier, jumpscare, mørke, uhyggelige monster, billeder og alt det der. Jeg ser noget, det kunne vi se. Jeg har det en lille smule. Derfor sige, det er lyden, der er væk. Der er ikke rigtig noget lydeffekt nu. Yay! Jeg tænker lige, jeg skal tjekke herude først. Så jeg kan ingenting. Jeg kan træde håndtag. Seriously? Håndtag. Ja, det er seriøst. Og jeg fandt ikke lige ud af, men det der jeg kunne se, det var Lisas nok, og det var hende der en dag, vi så det der brændende hus der. Så jeg tænker, når vi er færdige derovre, så skal vi hen i starten, og så prøve med en af de her guldkiser. For når der er lige ud for en ting, så også var i kamp på os, der kommer igen. Men det kræver bare en skud. Er det en dør, jeg kunne høre? Ja, men jeg vil godt lige sige om det, da jeg var ikke helt 100% flink, jeg begyndte også ligesom at grine og sådan noget. Og så jeg var jeg aldrig slæbt ud herfra. Jeg tager de der fester. Så der kommer slåskamp. Den kan jeg smadre for at komme over. Når jeg tager den her vej. Og jeg kom... Og så var det faktisk som ingen skulle den her vej. Okay. Så... Vi ser jo bare lige... Eller... Fish food.
Hvor kom den? Derovre. Og derfor siger jeg undskyld, jeg lige prøvet at blinke rigtig ud til hjørnerne. Det er fordi, det er fordi, jeg jo mistet liv. Er jeg noget herude? Det gør du ikke. Men den har mange øjne. Den er uhyggelig. Hvad vil jeg have med i sidste gang? Ja, ingenting her. Hvad sker der? Nu begynder jeg at blive lidt halvdum. Jeg skal skyde nu. Ja, der. Sådan der. Og så lad os fortsætte. Wow, vi lader lige der gå forbi. Så god. Ej, når han smadrer i de der får mig, ellers så gav der gå måle. Nu er jeg bare lige smadret i de der, så bare lige vente til, at jeg er nødt til at svømme, og så lige haps mig. Lad os lige smadre til den. Money. Øj, det kan man smadre. Den kan jeg skubbe. Jeg vidste ikke, det kunne fedt med ramfisken. Jamen, det fyrer der. Det kan jeg sige. Jeg har sådan der på en måde, hvad kan man sige, brug for nogle flere af de der. Stinks. Ja. Chill. Det er jo bare smadret det her. Og i dag ødelagt, så skal jeg have nu kan jeg blive til sådan kurs. Og samtidig er der så en kæmpe sommermonster. Men den går ned. Så går den her en op. Jeg træder den, så går den her en op. Og den går ned og ned. Ja. Det er fordi de er der i så lang tid. Okay. Den får den op igen. Den her også kan jeg trække for at få de mule op. Det kan dem der også. Der giver jeg hvad skal jeg bruge sådan noget til? Jeg må se en idé, men ja. Jeg tror jeg ved godt det nu. Nej, jeg så jo lidt spoilers, men jeg har set flere end den sidste. Sådan ikke dem der. Så jeg skal bare lige hurtigt. Bum. Jeg lovede det. Det er da godt nok aggressivt. Mamma. Come on. That's not. Det er godt nok en vild fisk.
Og skal lige lave hånderen til fisken, eller hvad, hvordan man siger. Nice. Ja, vi kan ned den. Så kan vi gå over der. Men kan vi noget her? Nu bliver den inde. Hvad det er i starten? Altså det der lige før. Ah, der er en ny en der. Den kunne vi vel ikke komme op til før, eller hvad? Eller er vi på den anden side? Der er også en videre den der, eller videre den der. Okay. Halløj. Så lad os gå ned. Snaps. Taget penge. Rent. Jeg var så dum her sidst, kan han bruge en pegebogen, fordi jeg tror det var det, man skulle. Nu ser jeg noget. Jeg har det lidt porcelæn. Jeg smadrer den. Skal jeg vente på, at den gør noget, eller? Der er en sti der. Okay. Mikrofonen er faktisk farmen. Okay, jeg bliver lige hurtigt lidt varme. Okay. Så tænker jeg, at vi skal gøre sådan her. Og jeg mener, det ved jeg, vi skal. Ja, det er jo meningen. Hold op. Jeg tror, jeg hørte den træk fisk nu. Yeah. Need to get out of here. Ja. Lad os lige se på, om bliver smadret. Altså lige mikrofonen lidt tættere på. Bare lige lidt så. Jeg tænker, er det som vindmøller, hvor man laver mel i? Jo, det er det. Jeg synes, der er noget med farvengul, eller det viser nogle gange, hvordan man skal show eller skyde med farvengul. Det kan jeg godt finde en rigtig meget. Okay, jeg vil godt se det meget, men okay. Og der er noget at smadre det her. Her. Jeg fik en ny håndtag. Og det her. Eller stige. Jeg tog håndtagen herfra, men jeg skulle lige nemt bruge. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men okay. Og så jeg skal op, hvor jeg er zipline hop. Eller 5 millioner skud som de har 5 millioner skud, og så er der så 20 millioner som de har. Bum. Haha, fiskemand. Okay, det var så fiskemand. Ja, der jeg kan huske den nu. Okay, så var det heller ikke. Så der lige med de her væretrængere. Nej, jeg skal ikke bruge min datter på det. Jeg vil sige, vi nu her, så vil jeg gætte på, vi er godt og vel halvvejs nu, eller vi er snart halvvejs i spillet. Okay. Det kan man jo ikke få mere. Uder. Okay, eller hvad? Nej, hvor ærgerligt. Så kan det gå. Okay. Så skal den nedad. Vil jeg tage noget skade, hvis jeg er derude for damage i det spil her. Jeg tror nu det er det hele, det bare træktegnet mig nøje.
Vel, der er det her, jeg skal nu. Nej, jeg skal derop. Og man kan også bruge med musen med det, så er det nemmere, der er lige klik på tasterne. Bare det 1, 2, 3, 4. Og rulle den derhen for en grund. Nå, var det bare til det her? Nej, det var der, hvor jeg kom fra. Men er der også sådan en stige her nu? Skal jeg skyde noget, eller? Jeg begynder at blive halvt dum igen. Tror jeg. Skal jeg om ned? Og den træ så der kan jeg... Ja. Nå, jeg skal der tilbage. Jeg tror vi har fået strøm til den der en fra før. Ja, du ser der noget. Ja. Lad os lige holde selv den der mand. Seeking something in particular? Så kan vi ikke lave noget nu. Ikke helt endnu, men vi nærmer os. Krystal. Ja, bare lige den der, tak. Little and often fills the purse, as they say. Tak til med som sagde, der vi fik tjekke, at chokken blev mere værd, fordi vi har 8-3 den. Jeg var lige 25 før, nej, det kan man ikke se. Det er i hvert fald blevet mere værd, tror jeg. Okay. Så det skal være rød, hvid, blå og til toppen. Nå, det kan jeg også bare se der noget faktisk. Men den der, det virker ikke. Blå, bronze, rød. Skal jeg bygge op på de her 2 taster? Ja, det er på en eller anden måde. Så rød på plum, så blå der. Blå der. Så rød der. Så rød og så blå. Sådan. Lige hvad vi gør med det virker. Og så når vi får et så der er noget nu. Der er den. Ja. Got it. Find the way out. Han er lige stor. Der var jo også den her før. Tror jeg. Jeg er helt sikker. Okay, 1000 money. Det ser jeg nok. Mærk det, fordi jeg har gået. Jeg regner ikke med, at vi møder nogle zombier her, fordi så skal vi i hvert fald nogle trådte zombier ligesom Minecraft. Hvad er det? Det er først så den 2. oktober. Okay. Hvad er det? Martin. Det var til den der... Vi tog lige over selv eller hvad? Okay, det ser jeg lige. Og det tror jeg. Wow. Okay.
Eller snigehurtjek. Du kan have 30 skud, og hvad kan du have? 24 skud. Du skal have 170. Du skal have 160. 0. Det er faktisk klart at sige, hvilken er bedst. Det er nok den her en, hvis jeg havde 8-3 den anden på en af hver, kan jeg se. I hvert fald. Så tænker jeg faktisk, at vi sælger den her en, og når vi kan. Måske, men jeg vil gerne lige prøve den her en. Det eneste rigtige forskel er, det at der er kommet et større magasin. Men det kan ligne den meget. Ja, god det var noget masser af vand. Er det sådan, ja. 7 aimer. Ja. Det er ikke, eller okay, det der sådan en mælkedunke, eller hvad ellers. Oh! Skal jeg skyde dig, eller? Det ved jeg, men du kommer i hvert fald til dig. Hold da væk, din gæling. Hold shotgun-skud. Hold da op. Wait. Er det meningen, at jeg skal angribe? Haha. Så kan du lære det. Jeg tror, det er meningen, at jeg skal fight ham her. Er der andre benzindunke? Jeg tænder med grus, fordi det er faktisk meget velsomt. Jeg tror vi gerne en omgang med shotgun. Og du har potat. Det er syreregn. Nej. Jeg skulle nok til at få læg. Og det er det, han er morra, eller hvad så? Jeg har ingen idé. Okay. Så det betyder noget, hopper jeg her. Jeg tror, vi går meget skade på andre en før. Og jeg ved, jeg har fået på for det, så jeg kan lige så godt bare lave 2. Den ene nede fra nu. Det er hvorfor han er sådan der mere bagud nu end før. Mine hold op. Jeg tror, jeg regner at prøve noget af det her hernede. Allerede nu. Nej, det gør han ikke. Jeg tænker på at begynde allerede på syreregn. Hold kæften. Hold den. Nej. Jo.
jeg prøver at springe til en worm, og så burde jeg gangen kunne gå i læ. Kom fra den her side. Nej, jeg nåede det ikke først. Wow, er jo egentlig ikke ændret farve. Og så er det nu. Aha. Den er ligner meget syg, den smage. Her der er en tønde mere. Sådan sagde. Det var lidt for tidligt, men det sad fint. Er du okay, Marker? Awesome! It's out a board. Hold on. In death as he was in life. Disgusting. Yeah, we got the to be on. Det var fint nok. På en måde. Og medicin, fedt. Så jeg har en plads medicin tilbage. Men jeg skal lige hurtigt tjekke, min kærbølle skal ud. Så er jeg tilbage. Okay. Fingrene der. Tærne, der sådan bliver ikke kolde. Ruller ind. Sådan sætter sig. Sidder perfekt. Og parat til at game. Ja. Og fik alting her. Men lad os lige, før vi går videre, så lad os mindst lige hurtigt tjekke penge-item, jeg fik. Hold up.
Okay. Så jeg er rimelig sikker på, at den vej, der bliver nok, det var vel herovre. Og det der. The exit's up ahead. Okay. En temple. Nej, mine. Money. Den nøgle har jeg heldigvis. Hvad er der dog? Dang. Hey, var det i dag, hvor jeg så på TV? Hvad var så? Hvad? Spise ost? Oh. What do what that? No. Jeg tror, det var der, hvor alle de her ting stadium. Så. Hvad er du? Is that alive? Hello. Oh. Oh. You're better off than I thought. Who's that? Oh, come on. We just met a while back, not that it really matters. You're the last asshole in my way, aren't you? No. You've got fight. I'll give you that, Ethan. But what's the plan when you have all 4 flasks? What are you trying to get at? I could lend you a hand. Not trying to get on my good side? Oh, don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble. There's a stronghold not too far outside the village. Go there and get my flask. Do that, and you pass. First, head back to the graveyard. Self-centered prick. Ja, jeg tror, det er en fedt. Hvad? Ja, det var her. Jeg undersøger igen. Nu tror jeg min kat vil. Look. Really? Så stille lidt. Så kan du sove på dejligt varmt dyr. Jeg tænker, skal vi... Jeg får ikke glemt, at skal jeg smad? Ja. Så jeg går og smadrer glassen lidt, men så går jeg sådan noget mere med til, vi kan smadre det. Okay, der var så starten. Så tager elevatoren op igen. Med mig. Jeg har noget bedre tid at tage mig fra til udover at gå i cirkler, eller ud til cirkler side. Så er jeg bevidst der. Ja. Så kan jeg begynde at lægge sig. Det er på min ene til. Nå ja, jeg har fuldstændig den der hund der, eller hvad fanden det er. Ja, det var da meget fint.
Vi er kommet til at spille i 45 minutter nu. Der så hun, det på vej tilbage. Hvad er der her? Det var den tid, jeg skulle have. Jeg fandt aldrig nogen bold. Ærgerligt. Ja, den er herinde. Og ups. Ja, og jeg er item til der er kliff. Så der. Okay, den gør det selv. Det er det. Okay, det virkede. Aua. Det er godt med, at der begynder at komme snames igen. Der ser noget nu. Halløj. Det hedder mig en dyre. Det er også i mig. Jeg er skadet piger. Sådan. Der er det jo. Det er det. Hvad er du? Ja, var du? $180 money, lækker. Så tror jeg lige, vi starter lidt af. Og der er flere. Og du er færdig. 25 skud. Lækkert. Der var 2 veje, han fører de til den samme vej. Der er en gedehavre eller noget. Der var der mere af det der. Jeg mener mange skud, det kan kun være dårligt. I hvert fald, vi ved, i sådan nogle spil er ligesom The Life of Us, eller sådan noget, eller Resident Evil. Man får altid latterligt mange skud, når man skal kæmpe noget latterligt stort. Bolden! Okay, money. Okay, det er også dejligt, den er bare der fører tilbage. Så vi kan godt få den her grønne hoved der. Select hoved. Yay. Okay. Etteren, det var noget helvedes. Eller det godt at vel helvede. Toeren, det var easy. Så lad os se på den her. Jeg kan også godt lide, at det skal jo forestille det område, man er i. Hvad er der så farligt ved den her? Ja, det er bare sådan en hyggelig. Der kommer det første farlige. Det er bare sådan her. Var det eneste sted, hvor man kunne falde ned? Hold op, hvor de nemme de andre nogen.
Yay. Nej, det er sådan en side ting. Ja. Så er det gennem her igen. Der var 5 bolden. Jeg tror jeg fik tjekket det hus igen heroppe, eller fik jeg godt det? Den er låst ind fra, jeg kan høre zombie-lyd af en fedt shotgun-skud. Men jeg skal kæmpe noget Dark Key, der lige lidt. Jeg er jo lærlig. Okay. En kise. Det prøver jeg normalt pistolskud. Ja. Nej, den prøver nogen andre. Vent, er det så de der? Nej. Jeg kan have 5 skud per magasin, men jeg har så 5 ekstra, jeg har 3 ekstra skud. Hvor fanden er de her henne? Okay. Det er sjovt at prøve med sådan en her. Og ellers så revolter alle spil. Jeg synes bare, de er så OP. Jeg er lidt tvivl om, at jeg mener, vi skal kæmpe 3, eller... Men er det den, der er brugt alt det der? Det kunne man næsten forestille. Ja, det er i stedet for den sover. I sig. Nej, nå, det er vist, man bliver nok for fuld af den der. Jeg skal prøve. Okay, så jeg... Og så passer jeg på det. Wow! Hvad er det for at træbe sådan en? Wow! 2 skud af sådan en gevær. Og så sådan en var død. Jeg tænkte på, at det var sådan en udødelig en næsten. Lige kigge på varen. Hold op. Der er en så rottehund, kan man sige sådan. Jeg tænker, den er alt for powerful, så nu må hellere gemme den, der som vi er til en i sådan. Bare skyde ved uheld. Også med, at vi har kun en magasin og en skud tilbage. Ja, det er altid sygt, men der er forskellige slags revolter og magasiner. Fedt. Kan jeg bruge den? Nej, okay, det skal være den anden en. Ja. Hvad er noget? Niveau. Det er jo flere flashbang. Jeg mener, hvad det fanden? Jeg mener, har jeg brug for noget? Nu ser jeg lige, hvilke våben det er. Jeg har set en uheld ved den der boss fight der før. Og så dem der vil høre det sprog lige 10 sekunder frem fra nu af. Det er en granatkaster.
Det er det. Ja. Hej, så dem igen, der lige så sprugt fremad, eller først nu, fordi dem, der er sprugt fremad nu. Jeg sagde, du var frisbee. Okay, det er det, der jeg siger det. Hvor skal jeg mine hen? Det var, det var en Shinokis. Jeg skal da tilbage mod landsbyen. Det var rigtigt, det er startlandsbyen, men det er der, hvor den der anden store køter, hun er. Og du skal sige køter, men det er i hvert fald sådan nogen, jeg vil gerne have, der skal sove siden om mig. Jo, måske hvis jeg er vant til det, og den er prøver at forsøge at æde mig. Så ja. Lige nu jeg holde i snor. Lad os fortsætte. Nina er helt vildt, hvor langt det her spil er. Ja, selvfølgelig. Det skal ikke bare være sådan et spil, der var i 7 minutter. Jamen, ja, der er der. Dead Free. Har han lige, vi talte med før, har han lige lavet lidt arbejde her, eller? Jeg kan også sige, at hun kommer ikke til at gøre den kraft, eller hvad? Men jeg skal der. Ja, det er hun, der har nøgle. Jeg synes ikke, jeg kan rigtig høre den hun lige nu. Så jeg mener, det var den der ene, hun vi så lige før. Jeg er fuld. Det var det forkerte hus. Okay. Ja, det okay, jeg kan godt komme down. Så skal jeg bruge det der. Jeg synes det er synd nogle gange, at nok spil slutter, men det kan være alle spil. Det er sådan Resident Evil. Du er klar. Så. Nu er det en helvedes for at træffe dig. Ja, altså de der, det er nok den jeg skal have. Ja, selvfølgelig ja. Indsigt. Tak, pil. Gode pil viser dig cool. Croissantsten. Hvor jeg sagde piløj bil. Ja, det tror jeg ikke, de kunne høre. Ja, lad os fortsætte. Jeg kan hoppe her nu. Der er der mere af det der. Nå, nej. En bud. Er det til... Ja. Jeg havde kombo den. Fedt. Var det bare til det, eller? Deroppe. Nej. Ja, deroppe. Nej. Okay. That's way, papa. Jeg så noget lignende sådan. Jeg ved ikke, hvor jeg går tilbage til starten. Nej. Kunne vi godt gå herfra? Der var den! DM79. Fedt. Det er den, man kan bruge alle de der skud til at ringe sig på. Jeg skal lige så sige Franks Bank. Ja. Okay, se, hvad derfor kan jeg så? Så jeg holder F nu. Jeg tror kun. Men jeg holder R nu. F. Ja, i hvert fald. Derfor kan jeg lige nu. Jeg tror lige nu, så har jeg ild som nogen. Kan jeg holde F nu?
Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Det er den, jeg bruger lige nu. Det kan jeg undersøge. Og jeg skal... vent med. Okay, lige nu så er den på ildskud. Der kommer noget. Jeg kunne spille den af starten. Ja. Jeg tænker, at vi prøver at gå hen til en af de her guldskatte. Sådan den der. Så det så vi skal den vej, og så noget af, og så skal vi ind der. Okay. Ja, den er mig, tror jeg, mere. Vi fik med, det bliver sådan der mere og mere til på nat, jo længere man kommer på spillet. Det giver vel også mere mening, eller det giver vel også mening. Jeg skal jo fortsætte på en dag. Her ser vi naturligheder i sin område. Det er til kort, nej, jeg kan så slider, vi zoomer ind, når det er alt. Og det er fuldstændig irriterende. Nå, det er bare hvad det for mig. Den. Jeg vil virkelig gerne have, at jeg skal gå den vej. Jeg tror, det var den måde, vi fandt givet hovedet den i. Okay. Så det betyder... Jeg gå den her vej. Der var det den der vej. Så skal jeg vel herhen. Så skal jeg ind her. Nej, jeg tror den anden side. Så skal jeg ind her. Så skal jeg den her vej. Så skal jeg... Ja, men jeg tænker lige, vi tager lige den af med grunden først. Og den er den så hvis jeg lige bruge. Jeg kan faktisk have at huske det selv, jeg så det her. Hej, jeg forvester den nu hele tiden med de her. Okay. Rulle. En picklock. Hvor er der for picklocks? Der er faktisk en her i huset, men jeg så har brugt en, fordi det er lang tid siden. Det var det her, hvor der var en kris. Der. Lad os bare forsøge, hvor mange har vi 4. Der ved jeg, hvad der ser for mit spil. Jeg er glad for, at det ikke crashede. 7. Hold op. Og der er en israelsk, hvis jeg solgte den, ikke fordi jeg tror, det regner med det, men stadig. Og der er den der vej. Hvordan er det? Move? Nå, sådan. Er det starten, eller hvad fanden er det? Det kan jeg huske. Men så skal jeg prøve hen til den gule, så jeg skal bare op der, og så når jeg kan trække, så ja. Så skal der fortsætte noget, indtil jeg kan trække til siden. Altså, jeg var jo med den der superpack-en der. Så skal jeg bare se trække her i. Er den her? Ja. Så skulle jeg ind i huset med det gode, fordi der var en stige herinde. Det her. Hvor var den stige henne? Nu er det godt, jeg gik tilbage til nogle af de her gamle steder. Jeg bare gå ind i huset her, du har ikke fået noget. Det er det der musiksted der. Har jeg... Jo, musiknøglen. Happy birthday. Og jeg en iPad fra. Så du må næsten være derinde, den er. Lige præcis. Okay. Så er der vist sikkert det her rum her.
Okay, så jeg tror, jeg skal noget regne ud med, hvordan fødslen er koden. Okay. Så den 27.09. Så den 27. dag i den 9. måned. Og det må være. Så okay, så er det den 27.9. 2017. Så det vil bare. Nu skal jeg huske det. 27.09.17. 27.09. 27.09. 27. 09. 19. Ja, det var. Winter. Fedt figur. Og så var der kufferen. Ja, det er meget fint ting her. Det er til riffen. Den ned. Ja. Ja, på den. Sådan var sådan helt op til 3. Wow. 7. skade, der var lige en det. Okay. Der er altså hjertet. Jeg kan med, kan jeg gerne ned. Det var lige også dejligt, så jeg kan få blod til min tær. Gider den ikke gå til siden? Nå, det er fordi. Okay, sådan, endelig. Okay. Så ja, der. Så skal jeg ud der, så kan jeg gå op der. Så spørgsmålet er der nogle guldkister der? Har man altid kunnet gå der? Otto. Nå, det må være hans sted der. Det der, så det har jeg egentlig idé. Men jeg tænker, lad os sådan, det er alt for sådan lidt. Jeg tænker, er det muligt det her, hvor vi skal en video? Så vi skal den her vej ned. Jeg tror det var flyvende givet. Og gå det op der. Jeg bare disse kratser. Det kan jeg sige. Trætårn. Jeg vil sige det ikke pas. Okay. Og det er igen her. Og så er det den her vej herude. Ja. Han er godt nok glad for at lave de tal der. Jeg mener, han er virkelig også en gang så fyren ligesom andre bruger fra 7'eren. Og så taler om Western episode. Jeg så hvad Madonnas fyren siger. Halløj. Men lad os lige først. Okay. Hey. My apologies. Han har den der ting her. Så er der en okay. Så okay, jeg har gode penge her. Så Falken for 14.000. You will part with this? No, I'm more than happy to purchase it. Den er en for 20. Ja. Den er en, der var 4.040 værd. Okay, og så bossen, den giver 40. This is Lord Moreau's? I suppose it's what they call the beauty of the grotesque. Det var hunden. Der var en af fuglene. Det var en af zombierne. Og der var den gule krystal. Og nu har vi over. Okay, jeg tænker, det er nu, vi skal over til træer. Gør den 1700 skade. Hold da kæft, mine udskøberne. Den skal vi være for til træer. 48.000.
Og nu skal I tænke. Du gør 170. Det er faktisk særligt vigtigt, skal have. Jeg håbede faktisk lidt med, at han solgte med, hvordan man kunne lave de der skud der. Det kunne være meget hjælpsomt. Så er det i hvert fald medicin. Han har Cirklen, der skal jeg i hvert fald optage. Det er så 20. Det er så 17. Jeg tror, jeg sælger den der desværre. I kommer til at savne dig. Bye. Jeg solgte den rigtigt, ikke? Jo, okay. Hold op. Okay, og det træ, den er der stadig. Okay. Nej, men sgu. Sælger du nogen af dem? Har 11 til salg. 16 shotgun skud. De små mini nogen. Hvis jeg køber... Se, hvad er 13? Det så. Jeg køber 13, så har jeg... Ja, okay, jeg køber 13. Okay, så jeg faktisk ja. Så er vi også til zombie-zonen. This simple modification can be done in just a moment. Og så tænker jeg, det var det. Securing goods is more important. Hvis jeg vil sælge mig en større backpack, så vil jeg faktisk i gang købe den med det samme. Granatkasser, den har vi rigtig brug for nu. Når vi møder sådan noget store noget, så ja, selvfølgelig jeg bruger den. Okay, lad os starte lige. Jeg tænker, vi kan gå lidt længere. Og så tænker jeg, det var det. Næsten ikke noget. Måske, der kommer en checkpoint om en kvarter 20 minutter, så tænker vi tager det. Okay. Rose is waiting for you. Hi. This show must go on. Og der over der. Overhovedet været der. Så stikker lidt den der. Good luck. Tak. Okay, den vej, det fører ikke op, så jeg tænker, at jeg tager den. Jeg hader dig. Det er det, jeg får sted. Men jeg kan i hvert fald se den. Her kan jeg i hvert fald godt se. Nå, der er dem, jeg tror, det var nogle af de her flyve ting. Au. Hold væk, Gale. Jeg starter på granatkasteren bare fordi det var vist et skud.
ved ikke, hvordan man skal så skud den her. I hvert fald så bliver jeg lidt på. Og vi kan få sødt på det, din satan. Wow. Jeg tænker lige granatkasser. Oh. Ah. Det der ildfil kan godt ramme mig. Ja, det kan det ikke. Rammer i helvede selv. Jeg oppe til løg til mit modstander. Der kan noget bruge i byen. Hvor er de zombier med de overraskende kloge? Men er det? Men jeg tænker, at i hvert fald jeg tænker på, der var jeg på vej op og så for sådan det, som jeg så tæt på, at det er ham der er den store der, og så tror jeg, ja det er det faktisk, det kan godt være, det der er space. Man kan skyde ildpilene, fedt. Er du for snigtrold? Wow! Jeg må dø. Nej. Jeg har en side, tror jeg. Altså, hvor jeg begynder at passe lidt på. Alt er sjovt. 25 skud, ja, der kommer i hvert fald nu. Nej, og jeg skudte den tønde. Så tror jeg ikke, at fascineret vil være i gang her. Okay. Okay. Der er meget med lille pile. Men det er 100% det der bande. Nej, det er da ikke så stærkt, det er 100% her, hvor de er. Hvad? Wow! Jeg vil sige, det sprang så meget. Men er det meningen, jeg skal komme derover, eller er det meningen, jeg skal kæmpe med de her tosser? Funny.
Kravle, jeg kravler. Jeg er min lille ven. Jeg får sgu sin bror. Så det er trække. Det er fordi jeg er ked af, at videoen stopper lige pludselig. Din psykopat. Du er også en psykopat. Nej. Jeg prøver mange skud. Der er lige en mand. Jeg får fuldstændig glemt alt til. Jeg havde revolterne og den granatkasse en periode. Jeg tænker ikke granatkassen her fra minus siden, men først den er revolter, det tænker jeg først på, jeg mener. Det er jo en gang. Der er noget der. Okay. Og så, det var længere noget. En etage længere noget. Så er det ind til siden her. Ja. Herovre, der hvor jeg er lige nu. Hvis jeg går grunden her. Lige sådan tjekker. Der er en trappe der. Jeg kan ikke hoppe i spil. Okay, gør ej. Ja. Det kan jeg altid gøre en anden gang. Så lad os se hvad der er. Jeg kunne næsten tænke på det er zombie in space. Okay. Det er svært for mig selv til det, men jeg må hellere gøre det, så ja, så jeg må nødt til at sige tak fordi I så med. Husk en dejl. Husk en dislike. Der er sådan nogle kommentarer for, det kan I ikke. Husk at dele simpelthen noget andet. Det er interessant som altid. Jeg håber man kan høre mig lige så meget som lyden. Og det er så vi siger. Hej. Jeg vidste bare rørende som